vi er gået ind i den mørke tid, så er det vigtigt med nogle rigtige lygter. Og der findes jo 3 forskellige godkendte cykellygter. Der er batterilygter, dynamolygter og magnetlygter. Lovkravene om lygter er, at de skal være fastmonteret på cyklen, og at de skal kunne lyse 300 meter i både fremadrettet, bagud og til siden. Bøden for at køre uden godkendte cykellygter er 700 kroner. Der kan til dels være nogle små problemer med de her relight-lygter efter længerevarende tid, at magneterne flytter sig, så de kommer for langt væk fra magneten ved lygten, og det er noget, man lige kan rette med hænderne. Og så burde de virke igen. Hvis de ikke virker, er der mulighed for, at I kan få nogle nye lygter, hvis I kommer med den gamle lygte.